Christian! Hej bror, jeg vil gerne skrive på din plakat, fordi du er min ven. Det skriver jeg. Sådan der. Det er det, fordi jeg ved, du godt kan lide sådan nogle der. Fuck, hvor sygt. Og det bliver fucking fint. Gærlev. Nej, vi skal have shots. Vi skal have shots. Hvad sagde du? Vi skal have shots. Har du kamera på? Sorry. Har du kamera på? Ja, vi filmer, vi laver videoer, så laver vi videoer til bur. Ja, så får han en video sammen med sin plakat. Er der noget, I gerne vil sige til bur? Jamen, altså... Så skal du føre. Stort tillykke, Bur. Jeg er ikke sikker på, at du vil klare det, men jeg er rigtig glad for, at du har klaret det. Jeg håber ikke, du bliver taget i plagiat. Det var, ja, tak. Jeg kan kun stemme i. Stort tillykke. Jeg vidste utrolig lidt om dig før, udover at jeg kendte dit ansigt fra Testo. Og jeg synes, det er en fed måde at blive introduceret folk på, gennem deres venner fra Kolding og deres familie. Brødre, søstre og far, som virker som en virkelig god fodboldtræner, jeg ville ønske, at have haft ham. Så hold fast i dem, og held og lykke med det nye kapitel. Hej Frederik. Tillykke med, at du nu træder ud af studenterverdenen og ind i det virkelige liv, som er benhamrende hårdt. Jeg håber, du glæder dig rigtig meget, og at vi ses til en masse fest og ballade. Hej Frederik. Okay, det er et sidespor. Så god. Du er sådan, du er den bedste klatremanger, der findes. Jeg ved så ikke lige, hvad jeg skal sige, andet end at jeg ved, at vi har noget helt special sammen. Fordi vi begge to er så pisse tunge i røven, når vi hænger på den væg. Og det er en fornøjelse, hver eneste gang, jeg er nede og klatrer med dig. Og jeg ved ikke,
jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal indfange det, men at jeg tror, at jeg er vild med hele dit væsen. Og at du er simpelthen en af mine kæreste venner. Og jeg er så glad for at være her i aften og fejre dig. Ej, hvor sygt. Ja. Og lad os snart klatre her igen. Så vi ikke er så tunge i røven. Skål. Det er sygt. Ja. Helt sygt det her. Hvordan er det siddet? Hvad er det? Det er en Sony handycam, eller? Ja. Det er JVC. Det er for, at... Fuck dem. Hvad laver I? Giants. Vi er blevet inviteret ind på Burs værelse. Romis. Og vi er meget glade for det, tror jeg, at vi er blevet inviteret ind på dit værelse. Tak for det. Det er som om det er det Burs fanklub. Ja, det er men det også. Men han har ikke. Åh, du kan lide det. Det er også hvad? Jeg tror, han kommer om lidt. Nå, er det kun Bono? Han kommer til Bonos fanklub. Nej, det er Bonos fanklub. Nej, der er Bono. Da jeg gik i folkeskolen, så havde jeg en tysklærer, som hed Elke. Og hun var fra Tyskland. Og så hver gang hun havde planlagt noget sjov, og vi var uartige, så sagde hun, ich hab kein Lust mehr. Hey, det er sådan en Rammstein-sang. I har kein Lust. Ich habe keine Lust. Kein Lust med Rammstein. Ja, så har I bare ikke lyst til noget. Det er Frederik Burr. Jeg skal bære med jer. Tak. Så må du blive. Jeg har sådan en pige, der godt kan lide. Har du en speciel øl, man kan drikke eller andet? Og du har kigget på mig, eller hvad? Vi må godt tage noget af det. Fuck yeah! Er der ikke nogen, der sætter noget musik på? Men Frederik Pandeborg. Det skal Frederik Burr ikke lave en soda, mand. Nej, fuck Frederik Burr. Ja, op til fest. Er du her stadig? Ja, op til fest. Han skal op til festen, mand. Det der er hendes, altså det er det, vi har lige. Hey, jeg vil se et billede af Frederik Burr. Der er gennemtræk. Det er Adam. Din gamle nar, mand. Du er old nar. Fuck jo bare, Frederik. Frederik Burr glemmer hele tiden at lukke, når han skal gå ud af sit værelse.
fuck, Frederik! Altså, hvis han er jo fucking udulig, altså, det er ikke... Ved du hvad, i stedet for at kaste vand, hvorfor korsvældede jeg mig ikke bare? Jeg ville gerne have stået der. Fuck dig, Frederik. Jeg tror, han bliver været varm, inden man kan gøre sig en god til natmaden. Har du fået tyst? Ja, det er umiddeligt. Ja, tak, altså. Jeg stod der lige bag dig, da du stod og viste med maleriet, og jeg kan ikke tænke mig at sætte ned ud. Lad os, jeg stod bare her og sten af stedet. Så kom jeg over til mig, og min ven Magnus, så står jeg bare lige ved siden af. Det er ikke mig. Hashemil. Ja, hvor er Hashemil? Og Hashrik Bjørn. Men så kom damerne på fællet. Jørgen, han spiller... Og hvad er skændt, så? Hvor er Hashpil? Hashpil. Det er filmet, hva'? Ja. Det var sådan et godt billede, som lige... Ja, det var sygt. Hvad ser du? Er det fra i dag eller noget? Ja, filmer bare. Nå, okay. Kavl. Ja, det skal du også. Ja. Husk på det der helgespar, hva'? Ja, det er meget væsentligt pointe. Lige præcis. Danske Ross og den danske Rachel. Jeg synes, at han er den danske Joey. Og Joey, han er med i Top Gear nu. Jeg kan godt se, at Frederik Burr var med i Top Gear. Kan du godt se det? Spil. Hvad? Hvad? Sakkes. Fordi han kører hurtigt. Nu skal vi samle. Udskyder udsendelsen 2 minutter. Fordi Jeppe er ved at finde en, som er en farlig. Vi har fundet fyr. Sporløs. Sporløs. Det der, det er den danske sporløs. Ja. Jeg kan godt lide, at det kommer som en forensic undersøgelse. Ja. Jeg kan godt lide, at det er sådan, ligesom din mor siger det. Så der er forensic. Jeg har ikke.
samlet det her lort. Er I klar? Nu kommer tutorial. How you put your picture back together in a frame. Skal den ringes op, eller hvad? Ja. Vi er nødt til at samle det. Ja, de ved, at den skal ligge en bag. Ja. Så vi er nødt til at vende det her. Vi er nødt til at vende op. Det er magic cards med. Hvad? Magic cards. Hallo, hvad med at rykke alle de her kopper og glas, der står nede i den her ende, og så rykke dem derovre, så kan I samle dem ned den her ende. Her er der lort, der er fedt. Kan du så fjerne det tråd? Nu har der fået noget pizza til derovre. Ja, jeg tænkte. Ja. Man kan tage pizza. There's the pizza. Fuck off. There's the pizza. The pizza right over there. Det her er autofiction, og jeg... Min. Så der ligger information her. Jeg tænker bare, at vi stopper den, så vender man tilbage, når det ikke sker. Den er altså... Den kan ikke... Der er 5 minutter tilbage. Det skal vi bare vise, når vi hænger det lortet op. Jeg ser på alle de fede navne, som er kommet på plakaten. Hvis vi kigger her. Ja, det er perfekt, det der. Jeg ligger lige midten. Lad mig lige se på kameraet. Det er lige, hvor mænd det er, det. Man kan se, at den er lige midten. Den er helt skæv. Den skal længere over. Hvad ser du? Knastet over. Jeg ved ikke, vil du gerne skrive besked? Absolut. Jeg har måske skrevet hjerte også. Vi hænger den op på den fanden. Har du ikke skrevet? Jeg tænker, at jeg skal blive med at have en sådan det er nu. Ej, det er nice, det der. There for me too.
will be there for you. Nå, lad os se, det bliver lortemalerier. Ja. Yeah. Vi skal tage en lys nok, så man kan se det. Ja, kan vi få det billede op, så... Jeg kan bare skabe sådan en opmærksomhed. Op med det. Solo on two life, it's gonna be this way. Your job's around, your love life, your aim. But who will be there for you? Yeah. Who will be there for you? Dette program var præsenteret til dig, sponsoreret af Adam Munk. Adam Munk! Prøv at det... Har jeg set billedet af det sorte hul? Jeg ryger syv. Jeg ryger syv. Jeg ryger syv.